Velkommen til, mine damer og herrer. Tune og Seth. I dag så skal vi i gang med at teste noget Alchemist Blend. Vi skal ryge 2 forskellige slags smage. En Polar Bear. Og jeg har den der Peppermint Mocha. Jeg er så heldig at få Peppermint Mocha, som er en blanding af chokolade, kaffe, noget bær, mint, peppermint faktisk. Og hans også med bær, også med mint. Dufter lidt måske af en blåbær-mint-agtig. Det gør den faktisk. Minder lidt om blåbær. Og så er der en lille form for mint. Nærmest noget pebermynte. Men vi glæder os til at smage det. Det er noget nyt tobak, der er på markedet. Hugo John er den eneste, der i realiteten fører det. Vi har faktisk prøvet at bestille alle de typer smag, han har, men uden succes. Manden han vil ikke svare, og han kancellerer de ordre, vi laver. Deres service er åbenbart ikke lige så god, som vi kender til herhjemme i Danmark. Den holder i hvert fald ikke. Alchemist har sendt det til Hugo Danmark, som har været så søde og sendt det videre til os, så vi lige kan prøve den, give vores mening og se, hvad vi synes om den. Vi har ikke så meget tobak, vi kan dog nok vise, hvordan det ser ud, men det er rimelig fint kortet, lidt ligesom Hugo. Ikke for tørt, ikke for vådt. Kvalitet, det er premium. Det er ikke så meget det, vi kigger på, det er smagen, vi er ude efter. Men nu er det altså tid til at ryge, så... Let's do this. Dejlig frisk i smagen, synes jeg. Igen er det meget en smagssag. Jeg tror ikke, at alle vil kunne lide den her smag. Det er faktisk en ret speciel smag. Den er lidt anderledes. Personligt, så synes jeg faktisk, den er OK+. Lidt okay. Jeg er fint tilfreds med den. Det er en smag, jeg faktisk godt kan ryge. Vis nogle skyer. Do it. Yes. Fantastisk. Jeg synes faktisk, det smager godt. Den er ikke god, mand. Voilà, prøv at smage den her. Den er ikke dårlig, men... Nej, den er ikke dårlig. Jamen det siger, den er ikke. Den er ikke dårlig. Den er dårlig. Altså, den er lige over. Nej, men den er god. Men skyerne er der. Skyerne fejler ikke noget, men det er smagen. altså, vi har 2 forskellige smagssanter på de her smage. Do it. Hvad smager den af? Den har en lille eftersmag af sådan pebermynte. Der er den ikke engang. Det er faktisk en meget speciel smag. Skyerne fejler i hvert fald ikke noget. Jeg synes, der er sådan en lille smule blåbærsmag i. Og så kommer der sådan en efterspil af pebermynte. En faktisk rigtig anderledes smag. Jeg kan faktisk godt lide den. Altså, jeg synes ikke, det er noget wow, men det er heller ikke noget, der er dårligt. Jeg er i hvert fald fint tilfreds med det. Giv nogle skyer. Få nogle skyer herfra. Yeah. Jeg snakker en lille smule om min smag. Peppermint Mocha. Duften er meget mærkelig. Jeg kan ikke lide den der pebermynte der. Jeg er mere til mint. Jeg synes, den der pebermynte ødelægger rigtig meget. Og de har brugt den samme pebermynte i den her. Og i Polar Bear også. Det er ikke noget for mig. Den dufter en lille smule af mint chocolate chill fra Fumari. Så igen, det er ikke helt den samme. Men smagen er faktisk lidt mildere end den normale mint, som vi kender. Ja. Så hvis du ikke er den store hardcore ryger, så er det faktisk et rigtig godt alternativ, synes jeg. Det har en mildere mintsmag. En sød mint, synes jeg. Jeg ved ikke, hvad der er galt med den. Man får ligesom en mild form for cooling-effekt, efter du puster ud. Det er ikke sådan ekstremt cool. Nej. Får lidt nogle skyer. Jeg har ikke råd for os begge to. Ja. Smager mest af pebermynte. Og så er der sådan lidt eftersmag af chokolade, kaffe. Ikke noget for mig. Jeg ryger selv mint chocolate chip fra Fumari en gang imellem, og han hader den. Jeg kan ikke fordrage den, men... Jeg kan ikke fordrage den, ja. Den er okay. Det er ikke en smag, du kan ryge hver dag, men en gang imellem er den fin nok. Men den her, det er ikke noget, jeg vil købe og så have liggende og tænke, wow, jeg skal bare ryge Peppermint Mocha i dag. Det er ikke sådan en smag i hvert fald. Jeg tror, at jeg kan lide tobakken lidt mere end Tunjai kan. Ja. Jeg kan godt lide den der milde form for peppermint, som er i tobakken. Jeg kan godt lide den der milde form for blåbær, og så en lille cooling-effekt af pepperminten. Jeg synes faktisk, den er OK. Jeg tror faktisk ikke, der er blåbær i den. Det smager rimelig meget af blåbær. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Hvad sker der? Det minder faktisk også lidt om Blue Mist. Måske en anelse. Det ser forkert ud.
Jeg synes godt, den kan minde en lille smule om Blue Mist, uden egentlig at være det. Det er sådan en lille blåbær, hindbær, raspberry, men det er en meget mild form for smag. Og så er der den der eftersmag af pebermynte. Vi ryger. Nu har vi røget lidt på hver vores pipe, så nu vil vi lige prøve at bytte. Så er klam, den her. Der er både den der. Ja. Nu tester jeg så den, der hedder Peppermint Mocha. Den er jeg ikke særlig glad for, må jeg så ærlig indrømme. Jeg vil så sige, polarbeer er meget bedre. Det er ikke en sindssyg smag. Jeg tror, det er det der bær, der ødelægger den for mig. Jeg ved det ikke. Hvis du kan lide blåbær, eller hvis du kan lide at ryge hindbær og sådan en smag, så tror jeg, det er noget for dig. Men det er ikke noget for mig. For lidt en syre. Ej, den klam, den er. Det er virkelig ulækker, den her. Alchemist Blend er en håndlavet tobak, de bruger. Jeg tror, det er nogle tønder De laver med tønder, ikke? Ligesom når du laver øl og sådan noget. Hvis jeg ikke tager fejl, 60 dage. Men de har nogle forskellige variationer af tobakken. De har nogle stærkere og mildere form. Jeg tror, vi har fat i den milde form. Ja, vi har dem, der er vasket ligesom alt det andet Starbucks og Social Smoke. Men de har en stout line, hvor det ikke er vasket, og der er mere nikotin i. Jeg tror, at deres stout line er måske mere for os. Mere nikotin i. De smag, de havde på stout line, det var mere sådan noget mint, lemon mint, stone mint. Det lød lidt mere friskende end det her bærsmag. Selvom det er noget nyt, så har de ligesom valgt at køre begge linjer, så de kan måske ramme en større mængde af mennesker, ikke? Og som vi kom ind på tidligere, så har vi prøvet at bestille den, så vi kan give jer faktisk et bedre review. Da vi har været uheldige, så kan vi nøjes vi kun med de to, og det vil vi gerne lige takke Frederik for. Tak, Frederik. Vi siger tak til Frederik, og tak til Hookah Danmark. Vi vil gerne takke Alchemist for at sende nogle samples. Jeg håber, vi kan få nogle af de andre smag ind, og måske finder vi noget, der er bedre. Umiddelbart så har vi ikke fundet noget sindssygt. Det er bare næse den her. Ja. Hvis vi skal runde den af, Peppermint Mocha er ikke en smag for mig. No go. No go. Polarbæren, det er i hvert fald en tobak, jeg godt kunne ryge. Jeg har det lidt på samme måde. Peppermint Mocha, den er sådan rimelig dårlig. Polarbær er lidt bedre, men stadig ikke min smag. Jeg tror, der er helt klart nogen, der godt kan lide den. Jeg kan godt lide den. Tun er ikke så meget for den. Hvis jeg skal give den point, så vil jeg give den her polarbær en 5'er. Den kan godt ryges. Ikke noget, jeg vil købe. Det er ikke noget for mig. Og en point til Peppermint Mocha, den er pænt dårlig. Den kan lige akkurat sådan ryges, men det ligger omkring en 3'er. Hvis jeg skulle give de to et point, så vil Peppermint Mocha, den vil ligge på en 2'er for mig. Jeg kan ryge den et par væs, og så gider jeg den ikke mere. Det er ikke mig. Men polarbær derimod, der ligger jeg mellem en 6 og en 7'er faktisk. Jeg synes, den er ok. Jeg kan godt lide at ryge den faktisk. Skal vi sige, det var det? Hvis der er nogen af jer derude, der har en eller anden smag, I tænker, dem vil vi gerne lige have set, eller testet, eller afprøvet. Så tager vi en for holdet. Så tager vi en for holdet, ja, lige præcis. Vi prøver den. Så skriver I endelig i kommentarfeltet, så prøver vi den af.